Hey YouTube, det her det er Lucky Duck. Det er min nye, altså jeg har ejet Lucky Duck 2007. Jeg har læst alle reglerne, så det går igen på det, kan I se gøre, når der kommer en download link ned i description. Her inde i er der go-kart. Tager vi 4 af, og så kan vi klare os. Filmlokal. Cool computer screen for cool people. Another cool screen. Altså, det er den her, der er her. Understår. Nå, vi går her. Og så sætter vi noget musik på. Det var lidt mærkeligt. Det burde sgu gå ned. Nå. Så går vi bare i gang. Jeg ved godt, at det er mærkeligt, at jeg overtoger dem her. Jeg har en af dem på en gamle Lucky 2007. Jeg har så lige lægge en ny video ud. Hvor jeg har sluttet kanalen. Så. Jeg ved godt, det er meget snyd, når man har det er en kommer over, for eksempel det der sprint jump. Men det bruger jeg. Skal ikke noget. Undskyld. Jeg går lige her. Og jeg har spillet denne bane et par gange. Jeg har prøvet. Banen nogle par gange. Og jeg kan mærke, at jeg skal lige til sensitivity op. Ej, det er for meget. Ej, jeg kan ikke. Så. Jeg hader. Sprint jump. Sådan der. Der. Sådan. Minecraft Legend har jeg også så på inde i mig. Så den skal jeg sgu også spille en gang. Det glæder mig til den her. Sådan her. Og ja, jeg ved godt, jeg stille det plejer til at være, når jeg spiller. Det skal jo ikke forhindre en over at gå ud af videoen, vel? Eller hate. Og hvis der er nogen haters, ikke, så bliver jeres kommentar fjernet. Så er det sagt. Vi er der ingen, der gider haters. Det kan I så bare trykke subscribe om, hvis I mener sådan som mig. Oh my god. Og det her Brian laver her på den kanal, det er alt det der er RPG, Minecraft og Minecraft, det er RPG. First person shooter spil, tutorials og den unboxing og nytår. Og kanalen den lukker ikke. Nu har jeg endelig fundet. Jeg synes Lucky Duck 2007 det lyder dumt. Lucky Duck lyder meget bedre, synes jeg. Prøv at sige selv. Lucky Duck 2007 det lyder bedre. Og jeg går ikke tilbage til Lucky Duck 2007. For helvede. Undskyld. Jeg er helt skammer. Det er ikke sjovt. For helvede.
Sådan der. Kan jeg sgu ikke huske, hvor man skulle. Nå ja, den er blevet åben. Det er sådan, når jeg kommer her til, så regner der. Hvad kan man forklare mig det? Og så kan jeg lige lægge mærke til sådan noget. Pis. Diamant.